Se, der er Hima Hippe. Det er sgu da ikke Hima Hippe. Det er en eller anden safari dame og julemandens kone. Kan du ikke se det? De ligner. Ja, det var jeg engang. Nu er jeg blevet julemandens kone. Det er fordi, det er derfor I slet ikke kan finde mig på internettet. Det er mega smart. I kan slet ikke finde noget som helst om mig. Undtagen at jeg er nordmand. Og gået på pension. Ja, jeg er så lidt endnu. Men jeg er lige på sommerferie nede i Safariland. Og se på giraffer. I kan heller ikke finde ud af mig. Det er bare mega smart. Er det ikke også rigtigt, I har opfundet sådan en... relationsmodel. Er det ikke jer to? Er vi ikke bare mega dygtige? Fordi ham der, Carl Åge Larsen, han er bare mega skød, og så er han jo også død, ikke?